Vi er nu klar med sporten. Velkommen til. Basketball er et amerikansk fænomen, men i Herning har man et hold, der er tæt på oprykning til Danmarksserien. Når man tænker på basketball, tænker man også straks på Michael Jordan og NBA. Morten, passer en amerikansk sportsfan som basket til en børn kernerødder som jeg? Ja, det vil jeg mene. Altså, vi er nok ikke helt NBA-højde endnu, men ja, det mener jeg da godt. Helt sikkert. Men er basket ikke bare sådan en form for et modefænomen? Nej, det synes jeg ikke. Det har eksisteret længe. Altså, det startede med at spille i ferskenkasser, sådan set, men for mange år siden. Det er en gammel sport. Det kommer for at blive, og det bliver mere og mere kendt. For flere og flere medlemmer hele tiden, så det er helt sikkert ikke kommet for at blive herinde. I Danmark, vi har meget gode spillere. Elite Division og First Division. Her i Herning, vi er ikke så høje, fordi vi har mennesker, de er 22 år. De skal gå til skole i Horsens Aarhus, og så de flygter til Anna Boone. Men selvom ungdommen flygter ud af byen, har Herning basketballhold alligevel 12 spillere på herreholdet og 9 på dameholdet. Og for juniorholdene og miniputholdene ser fremtiden også positiv ud. Træner Kerry Winner, der i 3 år har trænet basketball i Herning, arbejder seriøst med holdet, blandt andet med teamwork. Teamwork er rigtig vigtigt, fordi en mand ikke kan spille så godt, vi har 4 andre personer, der kan spille bedre. Så vi skal altid have alle personer på samme sæt, for eksempel en bog. Samme sæt for en bog. Han er seriøs, det er helt anderledes end hvad man forventer sådan set af en dansk træner, hvad jeg har erfaringer med i hvert fald. Fordi han går ind i det, vi skal være familie, vi skal være venner alle sammen. Han går helt hjertet ind for det. Det er et fuldtidsjob, han har. Han tager højt for arbejde af de 3 der om ugen, vi nu træner. Jamen skaber det så et bedre hold? Det mener jeg, det gør helt sikkert. Det vi se sidste år. Vi tabte en kamp ud af 16, tror jeg det var. Det må man sige, det har givet bolig. Men holdet er ungt. Morten Petersen for eksempel har kun spillet basketball i 1 år. Er grunden til, at du spiller basket, din højde? Ja, det var det, der startede mig sådan set, så at jeg kendte Kerry af omvej. Så det er klart, det er en fordel at være høj, og så spurgte man, om jeg ikke havde lyst til at prøve. Så bliver man bidt af det. Så det er jo sporten for mig i hvert fald. Hvad er din drøm inden for basketball? Det er vel at nå elite divisionen, tænker jeg. Eller videre endnu, men det kræver vist noget træning. Jeg er nok lidt for sent på min alder alligevel. Men det er bare at klø på. Du må hellere komme ned af stolen igen. Vi slutter denne torsdags sport med at fortælle.